Hej så alle sammen og velkommen. I dag skal vi smage på en energidrik, denne her. Som I nok kan se. Den hedder energidrink Power King. Et eller andet. Det er energi. Og den er ikke dansk. Det skulle være en Red Bull, som er meget, meget kraftig. Det skulle i hvert fald smage Red Bull. Og ikke det er ikke dansk. Der står ES og PT og EM. Det er de sprog, der står på. I kan se. PT og der. Men nu vil jeg i hvert fald prøve at åbne den og smage. Det lugter i hvert fald som Red Bull. Og den skulle være meget, meget kraftig. Men den smager i hvert fald godt. Så det var hvad jeg havde nu. Nu må jeg have det fantastisk, som det ser ud.